Alex! Drenge, vend ansigtet herover lige en gang, og så lige give high five. Skal du lige have en... Jeg vil juble over til ham, ikke også, når I scorer. Godt, Kasper. Der var du. Det er godt, Siert. Det er dig, der skal råbe. Den skal ikke ind, den skal ikke ind. Simon. Simon, den skal ikke ind. Hey, jeg skal lige have en. Ja. Skal du ikke se en Jo, lige om lidt. Jeg skal lige se her sådan anden. Der. Du skal jo ikke sige det. Det skal du med Nikolaj. Altså, du ved godt, det er beachspil nu. Det skal du ikke med. Slipper. Nej, ikke den her. Så skal man derover. Det var 5 ikke. Det er Hassan, du skal. Godt, Emil. Det er YouTube, det her. Du klipper lidt. Og så brænd lige trøjen imens, Asbjørn. Nej, bold der. Hugo, giv ham en bold. Giv ham en bold. Fuck, hvor er det sygt, det der, mand. Han har så gode til. Philip, du var den, der brændte. Du ved, du var syg og gå ved at have nogle af de bolde, der var. Det kan ikke være min. Jeg har ikke skudt nogen over. Jamen, er der ikke nogen, der fik ud af over? Philip, det er ikke noget, det at gøre, mand. Dreng, lige hæse på sammenhold. Den skal ikke ind. Heine! Ja, kom nu, vi har. Ja, jeg kan ikke høre, hvad du siger. Ikke noget spørgsmål til mig. Vester, så skal vi have en ordentlig jubler. Og så random guy. Nico! Kom igen forbi. Nico! Åh ja, fuck ja. Han brænder. Sådan, Nico. Akrobatik på højt plan. Hvornår er det, vi kan se den? Det var godt, da jeg lige købte det i går, så jeg skal lige finde ud af, hvad man gør. Skrive, hvad er du sponset? Ja, det laver vi alt muligt forskelligt. Nej, jeg mener, hvad står der? Jeg ved ikke endnu. Jeg er ikke nået så langt. Videoen hed. Den skal hedde Siert og Company. Brænder på straffe. Ja, Holms tropper, ja, for at være løs. Nej, det skriver du ikke, så får jeg ikke Hallo, initieret. hallo Heine. Lægger du den ind? Jo. Ja, men det gør jo okay, det er okay. YouTube? Ja, om et stykke tid, jeg skal lige lave den klar. Du skal jo også filme i morgen. Og så også musik. Er det fordi, du har fået en ny kamera, så skal du... Han brænder! Han brænder! Han brænder! Okay, nu kommer det helt vigtige, det er trænerne. Må vi se, om de kan? Thomas, han fyrer bare. Haha! Thomas, Hallo, hører du, hvad jeg siger? Haha! Thomas Larsen. Så kommer den store mestercoach. Sahat Kokogonzo. Forlovet, sagde han. Enten laver den helt op i luften, eller helt... Har du nyt kamera, Heine? Så her. Han er stadig vand. Må vi se en... Hvad sker der her? De store spillere misser. Jeg skal sparke efter. Jeg synes, det var godt. Det er så det, du ikke skal sige. Hallo, Alex, det er dig, du er første. Det var på YouTube. Så mangler vi Hugo. Kom så, Hugo. Kom nu, Hugo. Kom så, Hugo, igen. Så det der med,
Hugo, du må godt feste. Jeg ser en skåber, se. Han skyder. Og så